Velkommen til den fysiske del af ballonprojektet. I den her video vil vi gerne vise jer, hvordan man finder ud af, hvor meget last ens ballon kan bære. For at kunne komme frem til det, skal vi kende det grundlæggende princip bag en varmeluftballon. Helt simpelt set, så kan vi se her på tegningen, at en varmeluftballon, når den er kold luft inde i sig, så er molekylerne meget tætte. Og når luften så bliver varmet op, så er der lang afstand mellem dem. Det vil gøre, at ballonen er lettere. For at ballonen kan flyve, er der to helt grundlæggende kræfter, som spiller ind. Vi har både opdrift og tyngdekraften, og det er egentlig sådan rimelig set de eneste to kræfter, der påvirker den. Ifølge Archimedes er opdriftskraften lig med den fortrængte stofmasse gange med tyngdeaccelerationen. Det vil altså sige volumen på vores ballon gange med det stof den fortrænger, som i det her tilfælde vil være atmosfærisk luft. Som sagt er der to kræfter på vores ballon. Der er opdrift og tyngdekraften. Tyngdekraften er den, som presser ned på vores ballon, og opdriften er den, der får vores ballon til at stige til vejrs. Så for at få vores ballon til at flyve, skal opdriftskraften derved være større. Men det folk tager fejl af, når de ser på en varmeluftballon, er ofte, at de tænker, at det er opdriftskraften, man gør større. Faktisk er vores opdriftskraft i det her tilfælde konstant, da volumen ikke kan laves om, når I først har bygget jeres ballon. Derfor er det tyngdekraften, vi skal ændre, altså hvor meget ballonens vægt i princippet er. Og det man kan ændre på her er hverken last, fordi I kan ikke ændre jeres brændehjul, den kan I prøve at optimere, så den vejer mindre. Men det man faktisk kan gøre mest ved, er ved at ændre på gassen i ballonen. Derfor bruger vi varm luft i vores ballon. Vi kan nu opstille en ligning, fordi vi ved, at når ballonen svæver, og den holder helt stille i luften, er Ft lig med F-op. Vi ved også, at F-op er lig med densitet gange volumen. Vi kender volumen af ballonen, men vi ved ikke, hvad densiteten af luften, som ballonen fortrænger, er. Vi kan ved hjælp af idealgasligningen omskrive den, så vi kan finde ud af densiteten ved hjælp af at vide, hvad trykket på atmosfæren er, og molar weight for atmosfæren er, og så gaskonstanten selvfølgelig, og temperaturen på luften udenom. Vi kan hermed udsætte det udtryk, vi har fundet for densiteten, og også indsætte i vores F-op-formel. Og herved får vi, at molarmasse gange tryk divideret med R gange T gas gange V er lig med tyngdekraften. Sagt påvirker tyngdekraften tre ting på vores ballon. Den påvirker ballonen, den påvirker lasten, og den påvirker vores gas, som er inde i ballonen. Derfor opstille den fulde ligning, hvor at vi kommer til at kende alle ting.